Vi har vores juniortur, som er for de seriøse unge mennesker, der gerne vil løfte deres skiniveau. Det kan være unge mennesker, der har kørt meget ud i skiklubberne og kørt racemiljø, eller nogen, der bare har været meget afsted med deres forældre, som gerne vil dygtiggøre sig teknisk og muligvis har en ambition om at blive skiinstruktør senere hen i livet. Så det favner lidt en bred gruppe, men er nogle seriøse unge mennesker, der går op i deres skiløb.